In my eyes. In your eyes. Jamen, vi kan da vel sige velkommen tilbage til Kirsten Lynggaard og Paddelinger. Vi lovede jo som sagt at vende tilbage med en lille bog. Og denne bog er... How to win friends and influence people. Yes. Yes. Så... Af Dale Carnegie, det må vi heller lige sige. Ja, det er vigtigt. Ja. Jamen, en bog, der er printet i over 75 år. Og er bare det, vi kalder en klassiker. Must read. Et must read. Altså, nu bor vi i København. Og mange københavnere skal fra A til B på en cykel. Og hvis din kæde, den er rusten, så skal den have noget olie. Og lige så vel skal din hjerne have noget olie. Og den der bog, den er med til ligesom at sørge for, at kæden kører flydende omkring tandhjulet. Fordi at den forklarer bare lidt omkring, hvordan man kan optimere sig selv over for andre, så andre synes bedre om en, og man egentlig bare har mere ro i sin egen krop. Så hvad er the main takeaway, synes du, søster? Ja, flydende, ikke? Altså, tandhjulet, det kører nemt rundt, ikke? Jo. Det er det. Men main takeaway for den her bog er, jeg kan sige det med et citat, starve the ego, feed the soul. Altså, jeg vil sige, sæt dit ego til side, sæt dig selv til side, have andre mennesker i fokus. Yes, jeg er super enig. So simple. So simple. Og når du gør det, og når so smart. Og når man så gør det, så også være oprigtig, når du er der. Altså det menneske, du sidder overfor, vil jo gerne have, at du virker interesseret. Så smil og vær glad, som man jo meget prøver på i sit liv. Altså optimere sin lykke. Og det kan man jo meget simpelt gøre ved bare at smile. Og træne sig selv i at smile. Nå, men den her bog er simpelthen fyldt med teknikker, og du kan prøve at forklare, hvordan den er bygget op, sådan ganske kort. Ja, den er bygget op sådan, at som I kan se, jeg har sat sådan nogle dimsedutter i. Papir. Wow, det var flot ord, ikke? For papir. Sådan er det. Sådan er det. Men den er delt op i sådan 4 hovedoverskrifter. Ja, jeg skulle lige til at gøre det, og så kunne mine fingre ikke. 4, og så er der lavet principper under. Så den er rigtig nemt delt op. Altså, den er super nem at komme igennem. Meget overskuelig, hvis man lige sådan skal slå op i den. Ja. Og det, der er rigtig fint i den, det er, at i hver kapitel, så står der The Golden Nuggets. Så man kan egentlig, hvis du har lyst, bare gå tilbage i kapitlet, eller bagerst i kapitlet, lige slå op, hvad er The Golden Nugget, hvad er the main takeaway, og det kan faktisk være rigtig smart for hjernen at starte med at læse det, inden man faktisk starter på kapitlet, fordi så ved hjernen ligesom, hvor det er, at de vigtige ting er i bogen. Ja. Så det kunne være en teknik, når man læser. Ja, men er der mere at sige? Nej, altså ikke andet end, jeg vil faktisk bare lige sige det der med Franklin Roosevelt, amerikansk præsident, 1933, og så tror jeg det var 11-12 år eller sådan noget, hvis jeg ikke tager helt fejl, frem han var præsident. Han gjorde faktisk det, noget rigtig, rigtig smart, som også står skrevet i den her bog. Han gjorde det, hver gang han vidste, han skulle have gæster. Dagen forinden, der sad han op til sent om aftenen og forberedte ting og emner, han vidste ville interessere de mennesker, han skulle være sammen med. Det vil sige, når han så fik gæster, og de kom til ham, og han bød dem indenfor, og velkommen til, så han faktisk og egentlig bare spurgte ind til dem. Ind til deres interesse, det de synes er spændende at snakke om. Pludselig fremstår han som en dejlig mand, som viser interesse for dem. Han bliver en mand, man husker i andre menneskers hvad hedder sådan noget? Ja, bevidsthed. Bevidsthed. Ja. Oh yeah. Yeah. Og det er nemlig det, der egentlig, kan man sige, er pointen i bogen. Sæt dig selv til side og snak om andre mennesker. Snak om deres interesser. Snak om det, de synes er spændende. Fordi så bliver du selv spændende at være sammen med. Og så vil folk rigtig gerne være sammen med dig. Så det kan du faktisk både bruge i salgssituationer, du kan bruge det som leder, du kan bruge det som privatperson, du kan bruge det i alt, du laver. Det her, det er grundkernen. Det er grundkernen. Grundkernen i livet, venner. Ja. Godt billede. Det er vigtig læsning. Og man kan jo så sige, altså lytter du, så er der faktisk en chance for, at du lærer noget nyt. Ja. Frem for, at du kun snakker om det samme, du ved noget om. Så vær god til at lytte, så er der en chance for, at du lærer noget nyt. Så er det vi skal... Det var det.
Det var det. Court presentation. Court Read it, presentation. people. Read it. Nå, men Lyngård, vi siger out. over and out. Peace out, Peace brothers out. and sisters Brothers and sisters. out there.